Du skal i skole i morgen. I morgen? Hvad fanden laver du, mand? Har du en øl mere, mand? Nej. Mikkel. Ej, ja. Det er ikke min. Mikkel, prøv at høre. Det der, du bliver sgu nødt til at så lige tænke dig om en gang at være lidt fornuftig nu, ikke? Du skal i skole i morgen, eller? Har du læst for? Morgen? Ja, Mikkel, jeg skulle bare ikke for dig. Ej, jeg bliver... Ej, fanden! Hvad så, kom tilbage? Nu! Hvad? Nu! Ikke Mikkel, skal du af, mand.